Det er farligt, jeg så sådan der regnrunde omkring først. Det var sådan der. Får han ikke hus nu også? Jamen, det skal sådan en. Ja, det ja, kan jeg så bare dreje den, ikke? Nej, roligt, så får jeg fange. Og så uvær med den der. Så drejer den rundt nu, Anja. Det er stødet, den får til. Jeg må også prøve at samle den lidt ind. Så er du fri. Jeg har hovedet med. Så tror jeg, at den lille plastikkap er en grønne. Ah, den er vist også lige spændt for. Så var det fuld arm. Der er jo det en kilo, jeg på. Det er jo men den er ikke så stærk som den er. Hvorfor er det? Fordi det her giver en højere i motor. Ja. Hvor du ikke kan, jeg skal holde den her. Jeg kan man ikke få en sort der. Ja.